De kommende uger vil Svendborg Fjernvarme tage en ny metode i brug for at finde utætheder i fjernvarmerørene, det fortæller Fyns Amtsavis. Hidtil har fjernvarmeselskabet brugt håndholdt termisk udstyr til at afsløre lækager, men i den kommende tid vil opgaven i stedet blive klaret ved hjælp af droner, der kan måle varmeudstråling fra luften og på den måde registrere steder på ledningsnettet, hvor fjernvarmen siver ud. Dronerne vil blive sendt i luften i nattetimerne i et testområde, som omfatter AP Møllersvej, Bondvedvej, Brydevej, Hostrupvinget, Heibærsvinget og H.C. Andersensvej i Svendborgs Vestre Bydel. Forsøget med dronerne løber frem til den 11. marts. Velkommen til Sydfyns Puls. Diabloplay.dk.